Se det store udvalg af festtøj hos Flair i Fredericia. Fra 1. juli er håndholdt mobiltelefon forbudt under kørslen. Få en Ericsson håndfri løsning hos Unitalk VKRT. En rejse tilbage i tiden. Ring og bestil din billet nu til årets musikoplevelse her på Fredericia Teater. Scanline brændeovn. Få en total løsning hos Rigi Gulve, Pejser og Brændeovnscenter i Kolding. Hvis du vil undgå denne situation, så køb heller din brugte bil hos din autoriserede Ford-forhandler. Lige nu giver vi op til 2 års sikring på mekaniske dele. Kig ind og hør nærmere om Ford Ekstra Brugtbilsikring. Inspiration til gulve og gardiner.
Jubilæumssalg på mærkevarer hos Garant i Vejle og Kolding. Flot overstik duetæppe fra Egetæpper. 100% rent ny uld. To gode farver. Spar 70 kroner. Nu 129 per kvadratmeter. Ingen slår Garant på gulvet. Bluetooth, Mary McGee og Nelly O'Grady i Fredericia. Østjyllands varmeste tilbud til villaejere. Netop nu ekstra stor kontantrabat på fyringsolie. Ring hellere nu. Tilbuddet gælder kun til den 20. november. Hornsyld Købmandsgård, din lokale leverandør. Per 1. juli er det ulovligt at tale i mobiltelefon, imens man er fører af en bil. Så derfor kan du netop nu få installeret et håndfrit sæt hos STK-gruppen i Hedensted. Så har du begge hænder fri til hvad end du laver.